Hey venner, velkommen til den her video. I dag der er jeg lige ved at pakke. Ikke godt nok pakker jeg en kuffert, men det er fordi, jeg gider ikke til at finde en taske, så jeg pakker i min kuffert. Men det er fordi, i dag så skal jeg hjem til min far, fordi mit forældre er skilt. Men jeg lavede lige efter en oplader. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har lagt den, så ja. Men jeg skal egentlig vise jer nogle sko, jeg har, og jeg vil gerne høre, hvad I synes om. Jeg fandt opladeren. Ja, jeg vil gerne høre, hvad I synes om de sko, jeg lige finder om lidt. Det var fordi, at det er nogen. Min mor, hun købte til sig selv, men hun kunne ikke passe den, så jeg fik den. Nu går jeg lige ind og finder dem. Det kommer lige med mig. Her er det er de her støvler. Der er meget høj hæl, men hvad synes I om dem? Fortæl mig endelig lige det. Skriv det lige ned i kommentaren. Og jeg håber, I har haft en god dag. Så ja. Hej.